Og Ballesteros, som var med helt fremme i går, har desværre ikke helt kunne leve op til det i dag. Og man kan godt... Hvis der er nogen, der kan det der, så er det ham, men absolut ikke... Er vanskeligt slag. Bare prøve at få den ud på færge igen og lade være at lave nogle dumheder. Der skal ikke meget til, at køllen lukker sig på det sted her og hopper lidt længere frem i åen. Se, Ballesteros har sat 4 slag til. Der, hvor han sagtens kunne nå ind på greenen.